ikke, hvad hun snakker om. 2,75. Ikke sur. Ikke sur? På hvad? Det ved jeg ikke. Det kan være, det går til mig. Nej, det er det ikke. Og for Hector fra Pilehøj efter Victor fra Disa, program nummer 53. Eksteriør. Front 3,0. Proportioner 3,0. Rygkryds overlinje 3,0 med kommentaren muskuløs kryds. Fundament 2,5. Kommentar direkte lemmer, spinkle lemmer. Kameraer og udstråling, form og holdning 3,0. Kommentaren velrejst. Susan, vi kan aldrig. Jeg ved ikke, altså jeg kørte lige der, så jeg så ikke, Skole BTR i etårsnormeplanen. Skole BTR på Universitet Brunblank Vinter og 9,4 for afvejning med folk 835 og 430 stykker, som er efter Aarhus Legensen og Rødved på Folkeskolen. Fuldstændig er kåret med 94 totalt på 4 fingre, og han har også en 9 på formen og 8 mand på blandt andet tøl, der også givet til løbere. Vi siger tusind tak til Michael Lembo, som har doneret denne belægning. Vi kan se nærmere på www.bluesale.dk. Efter fuldstændig skal vi se verdensmester Koksen. Lukkelsen.